It's a very special prize, so keep it short, guys. It's called the People's Choice Award 2008. Altså en af de der trommesoloer, som man gør klogt i at advare imod, hvis man går til koncerter. Men jeg skal fortælle seerne derhjemme ved skærmene, at der kommer et billede i den sekvens, I skal se nu, som I simpelthen ikke vil tro på. I vil tro, at det er filmtrick, og jeg kan oplyse, at det er det under ingen omstændigheder. Det er overhovedet ikke manipuleret. Men nu holder jeg min mund, så kan I høre resten af trommesoloen. Det var altså det billede, jeg mente. Billedet, hvor trommeslageren Søren Frost trommer sig forbi en officiel indvielse af en ny udstilling på Køge Skitsesamling i Køge. Det er dronningen gået med til, og det mener jeg må være første gang nogensinde, at dronningen optræder i en satirisk sammenhæng på dansk fjernsyn. Og stående modtagelse til DR Big Bandets Søren Frost. We have a very long evening in front of us.